Hvad laver I to? Bare, har du set Sofias Halloween? Holly, da du var en lille pige, så var du altså bange for det. Da du var en lille pige, så var du bange for hatten. Har Sofia meget Halloween? Men Holly, har du sminke på? Mamma må lige se dig. Hvem har givet dig sminke på? Simone. Nå, hvor er du ellers fin. Har du fået de nye laksko på? Hvor du sagde efter, Simone kom. Nej, Simone er heller ikke med. Hun har bare været oppe med Simone, Holly. Først, ikke? Ja, men tager gyngen fra. Nej, ved du hvad, morfar tager gyngen ned? Fordi tit, når der er mange børn, så bliver de uvenner over gyngen. Ikke også? Og hvis nogen så vil sidde og lege med barbedukker, så er der nogen, der får gyngen i hovedet. Så derfor har vi lige pillet gyngen ned. Det må du godt. Hvorfor kommer Malle ikke ned og leger med dig? Skal jeg ikke kalde på Malle? Ja, det kan du tro. Er det hyggeligt, Holly kom? Det er også et stykke tid, siden jeg har set Holly. Og så du Michelles store babymave? Var det en stor mave? Nu er Michelle ikke så vild med at blive fimlet. Jeg har også spurgt, om jeg måtte optage den fine, store, gravide drengemave. Men Michelle er ikke så meget for det. Men hun har fået en rigtig stor, flot mave. Så det var dejligt at se, ikke? Skal jeg lige kalde på Malle, så hun kan lege med dig, Holly? Eller vil du sige det, Sofia? Jeg siger det lige. Malle! Holly vil gerne lege med Barbie med dig. Skynd dig ned, skat. Du kan altid spille på iPad. Du kan ikke altid lege med Holly. Så er lige ved at falde over nogle sko herude. Nå, så sidder mamma og optager dig, indtil Amalie kommer. Hvor du leger med det, ikke? Ej, prøv at se, Carla snuser dig i håret, Holly. Carla er bagved dig. Ja, hvis hun vil. Det er ikke altid, hun vil. Nu lægger hun sig ned. Nå. Nå. Er hun sød? Du har også en hund derhjemme. Hvad er det nu, den hedder? Louis. Louis er også sød, ikke? Ja. Vil du ikke lege med Barbie med Holly? For jeg ved altså ikke, om Malle kommer ned. Har du også set? Har du også set den? Hun gør din hund det? Nej, men hun forstår ikke helt, hvad du siger. Kan du prøve at sige sit og give på det? Det kan hun. Sit og give på det. Kommer Mille. Hej, Mille. Nå, har du savnet Mille? Hej, Mille. Du er også god til hunden, ikke? Hvad hvis hun hedder Mille? Hun hedder ikke Mille, hun hedder Mille. Ja, du hedder Mille. Nå, er de gode, Holly? De elsker. Carla elsker mig. Hvor de kysser dig. Jeg tror altså, de har savnet dig, Holly. Og mormor har savnet dig. Har du savnet mormor? Yeah. Holly, må mormor ikke få kram? Mormor har savnet dig. Hvor er der nogle barbier? Skal jeg hjælpe dig? Så hjælp mig lige med til den her ned, Holly. Vil du lige hjælpe mig, når det er tør? Vi sætter lige flyet ned på gulvet, ikke? Så her er dem, Holly. Ej, der er også flere huse, du kan få ned. Vi er jo meget Barbie. Var det ikke godt, mormor, at føde to børn mere? Så er der altid været lege til, når du kommer på besøg. Og her, Holly, prøv at se med huse. Ej, nu er mormors børn gået, og nu er der ingen, Holly kan lege med. Der kom min datter, Sofia. Sofia, hvad er det nu, Holly er til dig? En moster. Du er moster til Holly, ikke? Kusine. Nej, det er du moster. Holly er din niece. Fordi er Hollys... Og jeg er søstre. Nå, hvor er du sød, skat. Du er Sofia moster til dig. Moster Sofia og moster Amalie, ikke? Og når Amalie og Sofia får børn, så bliver du moster Holly. Er det ikke sådan, det er? Jeg vil da have to huse. Nej, nu skal mormor lige tænke sig.
Åh, jeg kan ikke lige huske, hvordan det er. Øj, hvor er det fint bygget. Vil du ikke lege med Holly, skat? Hvorfor løber du sådan? Det er fordi, jeg skal så bare flamme, for min tand er på fars blus. Når du er ved at tegne far Brian? Hvad sagde du til Halloween-pynten ude foran huset, Holly? Hvad synes du om Halloween-pynten ude foran huset? Det er fint. Synes du ikke, det er fint? Kommer du til mormors Halloween-fest? Når det er den rigtige Halloween, så tager mormor en maske på. Ikke? Eh? Og så siger mormor, ha, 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 når du ringer på. Så håber mormor ikke, du bliver bange, vel? Så håber mormor altså ikke, du bliver bange. Hej, Ludi. Der er ikke nogen til at lege med Holly. Kom her. Hej, Michelle. Der var lige den store, flotte mave der. Vi har lige snakket om den. Vil du gerne være gravid igen, Nadia? Det er der flere, der har spurgt om i din kommentar, og det vil jeg lige tilføje, at det er jeg ikke. Nej, det er du ikke. Det er der. Jeg har læst under din kommentar. Michelle er flot gravid. Ja. Og Nadia har bare lidt ekstra. I er så smukke begge to. Nu skal vi op og flyve. Tænk, at du skal føde næste måned, Michelle. Ja, det er bare ikke længe. Hvordan har du det med det? Glæder du dig til? Rigtig meget. Få ham i armene? Ja. Ja. Jeg kan slet ikke vente. Se, Nadia, hun er helt vild. Michelle, du har simpelthen fået sådan en flot figur. Altså, ja. Du har virkelig fået former. Ja, det har jeg også. Jeg har også taget på. Ja, men det klæder dig med lidt sol på kroppen. Tak, tak. Hvad er det? Det er altså ikke dig, skat. Nå, jeg kommer ind til jer lige om lidt. Jeg skulle bare lige hjælpe Polly i gang. Er der ikke nogen, der vil lege med Holly? Amalie, kom ned. Må du ikke lige kalde på Amalie? Jeg synes, det er sundt, Holly sidder alene. Nu kommer Amalie. Ej, jeg vil for noget. Nå, nu kommer hun her. Hun er smuk. Er hun ikke smuk? Amalie og Holly vil så gerne lege med Barbie med dig. Holly vil så gerne lege. Og du kan altid spille på iPad, Malle. Hvor er hun Hun vil bare lege. Og prøv at se, hvor mange... Ej, der er Kim. Holly, vil du være Kim? Nej, jeg har Kim. Okay. Hov. Hov, det var ikke med vilje, vel? Det er mit hus. Endelig er der en, der vil lege med Barbie med Amalie. For Amalie kan faktisk godt lide at lege med Barbie. Og ved I hvad? Hvis ikke I sviner for meget, så kan I putte lidt vand i. Lille smule vand i at lege i en swimmingpool. Kun en lille smule vand. Og vi siger det ikke til nogen, vel? Nej. Det er vores hemmelighed. Jeg ved ikke, børn, de elsker bare at lege med vand. Så en lille smule vand, det sker der ikke noget ved. Skal mormor så ikke lige have en lille krammer, Holly? Mormor er så savnet der. Mormor har fået forkølelsesår, så jeg kan ikke kysse dig. Mormor elsker dig. Prøv at se, mormor får sov. Prøv at se, mormor slap. Hvor meget for forkølelsesår. Hvis der kommer nogle voksne og spørger. Hvad så, skat? Jeg skal have en dyne til mit barn. Nå, ja. Ej, lige smule vand. Åh, fik du den i hovedet, skat? Så kan I lege det bedre. Men det skal være over i mit hus. Men Hollys hus kan ikke være med, men der er Hollys hus. Fordi, må Holly så godt komme op og bade i over i dit hus? Nå, det var sødt. Malle, vil du lige sætte det i panden? Hold lidt, skat. Jeg vil ikke være fint her. Nå, så kan det være, vi kan finde en anden dukke. Hold, ej, den her ej, jeg vil nok have. Den vil jeg ikke. Men den må ikke komme til svømmingen. Ej, må Holly få den londerne her? Den er sød. Der er også en her. Hun er også smuk. Det er min. Hun er så og smuk. Kan, hun sidder og soler for det. Pas på, der er vand. Jamen, mor, hun må ikke være kjole. Nej, men der er lidt vand. Ja, er der vand? Vi har lavet dem lege med lidt vand. Det er mig, der har givet dem dog. Lidt vand sker der ikke noget ved. Vel, Malle? Jamen, ej, og hun sidder bare lige der soler sig. Og hun har måske ikke med. Og den anden, Maja, hun...
ringede du til mig, Holly. Er det, du ringede til mig, fordi jeg du så hjem til mig? Nå, jo. Skal du tegne til Holly? Jeg skal tegne hans bluse. Har du sød? Hun skal lige se, hvordan din bluse ser ud, Holly. Sofia, hun er æsk at tegne. Hvad mangler du? Ej, Malle, du er da ved at falde. Hvad laver du, Holly? Er du ved på den i bilen? Jeg mangler der noget for at tørre. Nå ja, det var en god idé, hvis de skal bade. Nå, nu må jeg også hellere gå ind til de andre gæster, ikke? Jo, skat. Kan I lige sige hej, hej, og tak fordi I så med? Hej, hej, Kevin. Tak fordi I så med.